I denne video vil jeg vise, hvordan man laver en italiensk aflukning, som den her. Det er en aflukning, der bliver syet med en tyk uldnål uden spids, som giver sådan en flot runding her i kanten. Jeg har strikket en ribkant her, som jeg gerne vil lukke af med italiensk aflukning. I nogle opskrifter kan man komme ud for, at man skal lave 2 afslutningspinde i dobbeltstrik, men her viser jeg udelukkende aflukningen. Det er vigtigt, at man har en lang garnende at sy med, cirka 3-4 gange så langt som det stykke, som du skal lukke af. Man starter sin aflukning lige med at lave en indledende øvelse, hvor man syr de 2 masker, der er forrest på pinden, modsat af hvad de er. Og det er faktisk huskereglen, at alle retmasker, de sys først vrang og skal blive på pinden, og derefter ret og skal tages af pinden. Alle vrangmasker sys først ret og skal blive på pinden, og derefter vrang og skal tages af pinden. Så jeg fører nålen gennem første maske, som hvis jeg skulle have strikket den vrang. Og så trækker jeg min tråd igennem. Og strammer lidt. Sådan der. Næste maske jeg skal sy i, det er vrangmasken. Så jeg skal om bagfra føre nålen ind gennem første og anden maske igennem. Og så trækker jeg garnen igennem også. Sådan der. Så skal jeg ind, som hvis jeg skulle have strikket den ret her. Og trækker garnet igennem. Og så er vi nået til at skulle sy i retmasken anden gang. Så jeg skal sy den som ret. Og trække den af pinden. Og stramme til. Næste maske jeg skal sy i er retmasken her. Den skal jeg sy i vrang. Og lade den blive på pinden. Og jeg strammer til. Sådan der. Næste maske. En vrangmaske, som jeg syr i vrang og tager af pinden. Sådan der. Og så skal jeg sy i vrangmasken, så jeg kommer bagfra og syr den ret. Så skal vi sy igen i første maske, så jeg syr den ret og trækker den af. Og vrang og blive på. Vrang og tage den af. Og ret og blive på. Og sådan fortsætter man ellers til man har lukket alle sine masker af. Hvis du gerne vil lære at lave den italienske aflukning hurtigere, kan nogle af trinene gøres i en samlet bevægelse. Så hvis vi starter med at skulle sy retmasken ret her, så syr jeg første maske ret og går ind i anden maske på pinden fra vrang af. Trækker tråden igennem. Og så skal jeg sy vrangmasken vrang og gå i samme bevægelse ind mellem første og anden maske på pinden og rundt og maskebenet igennem fra ret af og trækker nålen igen. Jeg viser det lige igen her. Ret gennem første maske og vrang igennem dem anden. Og vrang igennem første maske
igennem første og anden, og rundt, og ind imellem her. Og så fortsætter man ellers bare hele vejen rundt. Det er en metode, der gør det lidt hurtigere, og som slider mindre på garnet.